Velkommen til den store biologi-quiz. Velkommen til jer to. Vi går bare direkte i gang med spørgsmål nummer 1, som hedder: hvilke abiotiske faktorer påvirker åen som økosystem? Er der ikke noget med sådan, hvor mange mennesker bader i søen, eller åen, eller hvor? Det er forkert. Desværre du. Vil du give den et forsøg, Arnold? Ja, når der bliver spredt gødning på markerne, så siver ned i vandet og kan påvirke økosystemet i åen, så der kommer flere alger og mindre rovfisk. Det er så det, man kalder den onde cirkel. Og så er der måske strømhastighed og omrøring og vanddybde og temperaturer. Ja, der kan der rent fysisk jo opløses mere O2 i koldt vand. Alt det der har indflydelse på økosystemet. Det er korrekt. Og vi går videre til spørgsmål nummer 2. Hvorfor kaldes nogle dyr forureningsindikatorer eller renvandsindikatorer? De der forureningsindikatorer, det er de der trækker vejret over vandet og ikke under. Og så tænker jeg, at de måske har brug for meget næring. Og så tænker jeg, at måske renvandsindikatorerne, det er de der har brug for rigtig meget ilt og svømmer under vandet og trækker vejret dernede måske. Og de har jo rigtig meget brug for at leve i rent vand. Måske. Det var jo som det kører. Okay, spørgsmål nummer 3. Hvorfor måler man ikke bare iltindholdet i åen? Jo, nu skal jeg høre det, fordi iltindholdet det svinger både hen døgnet og hen over året, og ja, det er simpelthen ikke til at måle det der, så skulle man stå derude hele tiden. Altså. Ding, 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 ding. Det er korrekt. Nummer 4. I undersøgelsen så fik man makroindekstallet 8. Er det godt eller skidt? Ja, det vil jeg nok mene var godt. Sådan rigtig godt. Næsten. Lidt godt. Bum, det kører for jer to. Eller sådan bob, ikke også? Nå, spørgsmål nummer 5. Kan der leve laksefisk i Køge Å? Der tror jeg godt, der kan leve sådan nogle laks der, fordi som Arnold der sagde før, det er jo helt vildt godt, det der 8 noget, så det tror jeg helt vildt godt. Det var ikke helt god, den der. Er der et andet bud? Det kan der så ikke lige, men okay. Det er jo nok et indekstal på 10, eller på den anden skala 7, hvis du skal have laksefisk i. Super duper, mand. Nå, spørgsmål nummer 6. Hvad sker der, hvis en å bliver forurenet med organisk stof? Det er simpelthen den onde cirkel, som er vist nede under, som jeg er sikker på, at der er en af dem, det kaldes bare den onde cirkel, altså. Ja, Arnold. Tillykke med det.